Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video. En video lige starter, skal huske at sige, at den er betalt og sponsoreret af ProShop, fordi at jeg har tidligere lavet nogle video med Nvidia ProShop, hvor det er, at vi rigtig har gået i dybden med at nørde en masse ting omkring PC, hvor det er, at jeg har givet jer nogle tips og tricks til, hvad I skal gøre, når I skal ud have en ny PC. Der er link til det oppe i kortene lige her. Der kan lige gå op og tjekke den ud. Men i dag, der skal vi simpelthen se på noget vildt, fordi jeg har fået muligheden for at så give en af mine følgere en opgradering af deres computer eller setup til 15.000 kroner. Vinderen her i videoen vandt simpelthen, at han skulle have næsten en helt ny PC, og det endte med, at vi byggede en ny PC til ham, ny skærm og ny mus på 15.000 kroner. Det lyder ikke af sådan helt vildt meget i forhold til, at man får et helt gennemgående setup med en mega fed computer, mega god computer. Så ved du hvad, lad os lige køre igennem, og så se, hvad der skete. Allerførst så var det, at jeg afholdt giveawayen her på min Twitch, fordi der var, at jeg havde fået 10.000 subs. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind på twitch.tv, og så var det, at jeg har sådan et plugin, der gør, at jeg bare skal skrive et lille kodeord, som folk skal skrive i chatten, og så kommer de på sådan en liste, hvor der er, at jeg kan trække folk. Okay, chat, vinderne er! Vinderne er! LOL! LOL! Der er no way! Der er no fucking way! Der er no... Ej. Okay, det er jo et rigt. Britti, han sidder allerede på en PC, som kun har omkring 120 frames i CS, og ikke særlig god. Jeg tror, han har GTX 970, hvilket er et gammelt grafikkort, der hverken har DLSS, Nvidia Reflex eller noget som helst. Efter han har vundet, så kommer han på Discord, hvor det er, vi snakker lidt omkring, hvad skulle du egentlig have opgraderet på din computer. Han sender mig en liste over, hvad det er, han har i sin computer, og det er blandt andet en gammel harddisk, en GTX 970 og en gammel 6. generations Intel-processor. Så det var ligesom ikke noget, der spillede længere. Derfor så måtte vi ligesom tænke, okay, der skal opgraderes noget på PC'en her. Vi tænkte, kan vi godt genbruge kabinettet, kan vi godt genbruge PSU'en. Men vi sad også og tænkte, ved du hvad, den her, den skal bare være future-proof, og den skal bare være nice og ny, så vi opgraderer det hele. Derfor er det, vi vælger at lave computerbuild, som der ligesom er helt nyt og fra scratch af, som vi faktisk kan gå hen og så købe selv på ProShop. Grafikkort, bundkort, processor, alting der er faktisk på lager. Fordi ProShop, de har en mega fed aftale, der gør, at man faktisk godt kan købe grafikkortet på deres side, hvis man bare køber det med et motherboard og en CPU, og det vil jeg helt klart anbefale at gøre, hvis jeg skal bygge en PC. Så jeg skal bare, hvis man kan finde et godt nyt grafikkort, en motherboard, en blazer, og måske nogle, jeg har 16 RAM i, så jeg ved ikke, jo, det kan man måske godt have, okay. Jeg tror, at hvis der skal være en ny grafikkort, så er det eneste, man kunne gøre, det er at skulle tage de der bundles der. Tag 3060, der er rimelig stor forskel på 30, hvis I ser, der er sådan en væsentlig forskel på dem, tror jeg. Det er lige sådan 20% mere, der er altså. Nu spiller du jo mest CS, jo. I ser 3060 Ti, det ligger lige bag min gamle 2080 Ti. Jeg tror sgu en af de her bundles her, sådan en 3060 Ti bundle, det vil nok være bedst, hvis der også skulle være plads til skærm og en mus eller whatever ved siden af. Så tror jeg sgu nok, det er en god value. Som I kan se på skærmen lige her, så er det det build, som vi ender med at bestille til ham. Det koster lige omkring de 15.000, og det er simpelthen også med en mus til, og det er også med en skærm til. Hvis man fjerner mus og skærm, så er setupet faktisk nede på under 12.000 kroner, hvilket er en rigtig, rigtig, rigtig god pris for det build her. Vi endte faktisk med at blive rimelig stolte over billedet, det kan I se senere i videoen. Men vi endte faktisk med at blive rimelig tilfredse over det her, fordi vi synes bare, at alting det spiller. Og CPU'en den bliver holdt kold, den larmer ikke særlig meget den her, og den er total stealth. Jeg elsker det build her. Jeg er faktisk næsten vildere med det her end meget andet, jeg har lavet. Men det er fordi, at det er et meget simpelt build, der bare er lavet til at game. Så det er simpelthen det build, vi får bygget til ham. I kan jo kopiere det. Hvis I nu skal ud og have en ny computer, så bare lige fjerne skærm og fjerne mus, så har I faktisk en helt vildt god, velfungerende computer lige der. Men ja, han vinder simpelthen det her. Så det vi gør, det er, at vi trykker bestil. Og faktisk, når du trykker bestil på ProShop, så kan du faktisk gå ned og afhente ned på deres lager inden for få minutter. Vi valgte så at afhente dagen efter, så vi kører en tur ned til Aarhus, hvor der er ProShops lager ligger. Vi hopper ind og betaler for tingene. Jeg smider 15.000 kroner, fordi det er selvfølgelig mig, der skal betale. Jeg skal købe det her setup her til en af mine følgere. Jeg smider 15.000 kroner på kortterminalen på med kort, og så kommer jeg ud her med alt det nye. Nej. Der er en der køler med. Så er der en CPU-køler her, som vi kan ved siden af. En ekstra mus. Strømforsyning. Nogle RAM, der gerne skulle køre 3200 MHz. Og så har vi kabinet. 4000D Airflow. Sort kabinet. Bagefter så kører vi en lille tur til Herning, som er sikkert en lille time væk, fordi det er her omkring venneren Spritty, han bor. Vi kommer hjem til ham, møder hans forældre. Vi bliver faktisk budt på noget kaffe og kage 10 minutter inde i PC-bæltet. Hvilket er mega lækkert. Der er også nogle af mine venner med fra chatten af, som også er med til det her, fordi de også kender Spritty. Og derfor fik vi sådan en rigtig fed dag ud af det her. Men jeg tænker egentlig bare, at I kan få lov til at se, hvad der sker. Hvordan vi bygger PC'en, hvad for nogle ting, vi ligesom overvejer, og hvad vi selvfølgelig skal sørge for den PC her. Men ja,
nyd resten af videoen, og husk nu at så gå ned under i beskrivelsen og tjekke Prosa's hjemmeside ud, hvor det er, at I helt klart skal købe jeres næste computer, og så læs lidt omkring RTX-kortene og alle de features, de nu engang har, fordi at grunden til, at vi vælger at købe det her 3060 Ti-build her, det er altså fordi, at kortet 3060 Ti, som vi valgte i en computer, det er rigtig kraftigt. Vi kan godt have brugt lidt færre penge på at få noget, der var dårligt. Vi kan godt bruge en del flere penge på noget, der var lige en smule bedre. 3060 Ti er et rigtig genialt kort til de her builds her til omkring 10-12.000. Og det er derfor, at vi valgte at gå med det. Fordi i stedet for at han kører 120 fps i CS nu, så kører han 480, 500 og sådan noget der. Mere end da, hvis han tager det i 4.3, og han tager settings ned en gang. Men det er jo næsten med high settings der. Så det er virkelig godt. Min computer, den kører 680, og mit grafikkort koster mere end hans computer bare for sig selv. Så han får en rigtig god oplevelse i CS med det billede her. Men ja, se videoen. Få en inspiration til, hvordan I skal bygge en PC. Og så vil jeg gerne igen sige tusind tak, fordi at Nvidia og Prosa, de gav sponsoreret en video her. Håber I gider at smide en kommentar med, hvad I synes om videoen. Og ses vi i næste. Roll the setup build. Her har vi vinderen. Hej chat. Skal du se, hvad du har fået? Ja. Det er det. Ja, det er kun det. It arrives! An exclusive! Og så bag her, der har vi vi har skærm, og der har vi kabinet. Det er faktisk sygt, at I ikke fik en af den her i hovedet. To af dem, der sidder. Nej, jeg tror, at Flinders fik den ene i hovedet. Er det bare med at løfte ind? Ja, det tænker jeg da. Så chat. Her har vi setupet til Spritty, som vi skal lave til ham. Og så grafikkort. De har sådan nogle bundles inde på ProShop, hvor du er, der kunne købe... Så det er faktisk muligt for grafikkort, man skal bare købe det i sådan en samlet bundle. Der er ikke noget ind i. Det var en skald. Jamen, ellers havde vi ikke købt noget ud af den. Så kan vi godt lige sætte computerbyggehejsen på pause. Har du den der med rundt alle steder? Det har jeg haft den seneste måned. Så har jeg ikke lavet andet 24-7. Og det har bare været så hyggeligt. Det var da dejligt at høre. Ja. Den har ikke været slukket i 30 dage, tror jeg. Er det ikke sådan? Jo, 30 dage. Eller telefonen har jeg ikke. Men når jeg endte sidder foran computeren, så er jeg den der med. Så er det altså også fredag. Der er cola og franskbrød til frokost. Så er jeg... Hvad tror vi jo på stedet med kørsel? Jamen altså, man glemmer helt klokken kun er 3. Altså, jeg føler sådan, at klokken den er allerede 9 eller et eller andet. Nej, måske ikke. 7 måske. Tak for kage, og tak for rundstykker. Tusind tak for mad. Tak for kaffen. Ej, hun skal nok hjælpe. Tak for kaffe. Hold da op. Tak for kaffe. Tak for kaffe. Det var smart, chat. Vi har jo faktisk formået at kunne købe grafikkort. Mega smart. Vi har købt ham et 3060 Ti. Hvad koster det kort nu? Altså, vi gav 9.000 for CPU, bundkort og kort. Og i forhold til, hvad CPU og bundkort koster normalt, så giver vi omkring 5.000 kroner. Bad boy her. Det er et nørdepussespil, det her. Jamen, det er det. Altså, det er sådan forholdsvis nemt. Du tager det man skal gøre, når man bygger computer, tager bundkortet ned på den her plade her, fordi det gør sådan, der ikke er noget statisk strøm. Smid CPU i, smid din NVMe i, smid din RAM-klods i, smid din køler på, og så placerer bundkortet ned i, og så skruer bundkortet fast. Fordi hvis du skal til at fumle med alt det der, mens der er det kabinet rundt om, det er der jo ikke nogen grund til. Du skal godt sætte det i, før du smider det i kabinettet. Det er fandme godt grafikkort. Altså, det her, det er next level. Men er det til en CPU, det her? Typisk er det til en CPU, ja. Kom. Så kører du bare en kryds, det er det, der. Når man starter lidt tilbage, så laver du prikker. Sådan er det mere end rigeligt. Du har ryddet op af det hele. Ja, altså, du kørte en helt god køkkenbord med ben på. Har du selv lavet den? Ja, det er det. Ja. Jeg har lige fået den til at køre. Fuck, rumskib, mand. Og så har du også en bærbar liggende. Ja, det er der, der var streamet. Jackson er OG. Han er stadig OG, Jack. Ja, ja. Ja, computeren hernede, den gemmer sig lige bag hans... Det er det, hans gamle chat. Crusty and dusty, vi valgte bare at sige det. Jeg bare valgte at sige fuck det der, så kan den tælles, hans brugte. Bum bum, Sladesh, mega low-key PC. 3060 Ti, 56 100X, Ryzen CPU, 16 GB RAM, 1 TB MMI, en luftkøler fra Be Quiet. Okay, prøv lige. Computeren, den er tændt lige nu, chat. Fuck, den er faktisk nice. Den siger jo ingenting. Nej. Du har ikke, vi har ikke sat... Jeg synes faktisk, det er nice, der kun er en lille bitte smule... Jamen, der er kun lige det der lille logo.
Nå, skal vi lige lave test her? Let's go! Tag den gamle computer, der var det 120 fps? Det gamle kørt. Jeg tror måske det her, der kunne måske lige ramme 120. Men altså, jeg får, den her test her, jeg har været oppe og ramt 680, men jeg tror, jeg får sådan noget 630 noget. Altså, det er på et grafikkort, der koster lige så meget som PC'en. Så hvis den får sådan omkring sådan noget 500 eller sådan noget, så er det jo rimelig rock solid. 480 average. Det vil jeg sige, det er fint. Det er sgu meget fint. Det skal meget godt. Det er bare bedre. Jeg tror, min average før var 80 måske. Han er gået fra 120 i gennemsnit på til at spille med til 480. Så det er lidt sjovt at spille nu. Ja, det er det godt nok.